Champions League-fodbolden ruller igen. Vi skal i gang med kvartfinalerne med i studiet Jakob Gaxe Gregersen og Per Marksen fra Unibet. Barcelona møder Atletico Madrid, et rent spansk opgør i kvartfinalen. Jeg er favorit i den kamp. Hvem tror du på det? Det er jo nemt at sige Barcelona, men underbygget lidt af, at de har prøvet det rigtig mange gange. Atletico er sådan lidt opkomling i Champions League, selvom de har et stærkt hold. Og det er selvfølgelig et rent spansk opgør, så er jeg tvunget til at sige Barcelona. Har du også Barcelona som favorit i den første kamp? Det har jeg, og det har oddsætterne også, ja. Så jamen, der er så ret klare favoritter, sådan 70-30 cirka i procenter. Men hvad betyder det, at det er et lokalt opgør? Det er jo ikke, men i hvert fald et rent spansk opgør i Champions League. Det gør jo sådan lidt andet ved det her, og de har jo mødt en anden flere gange i ligaen, en enkelt gang i den her sæson. Ja, hvor de så også ligger rigtig tæt, ikke? Ja. Så der er rigtig meget krig i den kamp der. Men jeg tror, at Barcelona vil være ret interesseret i at have afgjort så meget som muligt, det lyder så nemt, inden de skal til Madrid. Og så bliver det selvfølgelig spændende, hvordan Simeone han dækker op i den kamp, om de bare tager fat og knokler på og kan slutte med 11 mand. Men det er klart, at Barcelona har flere strenge at spille på. Det virker som om, at Atletico er mere op foran. Men Per, det er jo en interessant kamp, for en ting er, at det er en kvartfinale i Champions League. Det er to hold, som også kæmper indet om det spanske mesterskab, og endnu mere indet efter man Barcelona sejrer over Madrid i ligaen. Nu er der tre hold, som det jo kommer til at ende helt i sidste spillerunde nærmest, hvor de to hold i øvrigt også skal møde hinanden, Barcelona og Atletico Madrid. I sidste runde. I sidste spillerunde, ja. Men som Jacob siger, Barcelona vil selvfølgelig gerne afgøre så meget som muligt på hjemmebane, men kan de også det? Kan de gå ind og lave en komfortabel føringsover? Alt kan lade sig gøre, bolden er rundt og alt det der, men er der nogen, der kan sætte den her defensive mur op, så er der nok en Diego Simeone. Spørgsmålet er så bare, nu er vi ved at komme så langt hen i sæsonen, og jeg hørte også flere af de kloge hoveder, som sidder og kommenterer fast på sektoren, sige, der kan blive et problem med ressourcerne, fordi Diego Simeone har brugt de samme spillere, den samme grundstamme, om og om igen. Hvad nu er de ved at løbe tør for kræfter? Og hvad sker der i en Champions League kvartfinale, som de her spillere ikke har prøvet før? Altså, kan Barcelona sætte den her chok-effekt ind og så vinde en stor sejr, som gør kamp 2 overflødig? Det er nok mere tvivlsomt, vil jeg mene. Jamen, det her ressourcerne, som du også blev talt om, altså to kampe, og jeg afgøres faktisk inden for 8 dage Champions League, og der ligger så også en ligakamp i midten, og der ligger ligakamp på hver sin side. Hvor mange heste kan man spille på i Atletico Madrid? Jamen det tror jeg kan blive problemet. Jeg tror ikke, de er i tvivl, når de er til kampene, hvad de skal spille på. Men det kræver mange ressourcer, og det kræver især mentale ressourcer at sætte sig op til de her. Og det kan jo gøre, at de snubler i ligaen, eller at de får problemer i Champions League. Jeg vil tro, det er for tidligt for det her hold, at de kan spille på flere heste end én. Og jeg tror ikke, de kan vælge. Hvis du sad som træner i Atletico Madrid, hvordan vil du så gribe kampen an i Barcelona? Er det noget defensivt udgangspunkt at se, hvad man kan få med hjem, eller skal man op og prøve at skabe et resultat? Jamen det gælder om, er jo selvfølgelig at skabe et resultat, der gør, at kamp 2 ikke er overflødig. At vi har en chance på hjemmebane i Madrid. Og der skal man selvfølgelig sørge for, at Barcelona ikke laver alt for mange mål, og se, om man kan lave et enkelt. Så kunne holde sådan en uafgjort eller en 2-1'er vil være fint, men jeg vil nok gribe det lidt defensivt an og passe på ikke at skabe for mange rum mellem forsvar og midtbanekæden, fordi så bliver det rigtig ondt. Men Per, når man kigger lidt på odds som storfavorit, er selvfølgelig Barcelona, men det her med, hvis de skal op og score lidt mere end bare en enkelt pind, så de får lidt mere til Madrid. Omvendt, madrilinerne vil jo gerne lukke af. Altså, hvor ligger det interessante spil i kampen? Jeg mener, det interessante spil ligger i at fokusere på Atletico. Altså, at Atletico scorer i kampen eksempelvis, fordi de kan sagtens leve med 2-1-nederlag. Det er ganske udmærket for dem. Altså, bare de får puttet en pind ind, er sådan set det vigtige for dem. Jeg tror, de vil have meget imod, at den her kamp slutter 0-0. Jeg tror ikke, de kan holde Barcelona fra at score. Men med et smalt nederlag, det kunne man godt spekulere. Men allerede med den her gode gamle udbanemål. Ja. Hvilket heller ikke er umuligt. De er jo gode på dødbolde. De har en Diego Costa, som ikke skal bruge ret meget plads op foran. De spillede 0-0 i ligaen tilbage i januar måned, da de mødtes. Det var så i Madrid, de har ikke mødt, som vi sagde om i Barcelona endnu. Så de kan jo godt lukke af, i hvert fald på hjemmebane. Men hvad skal der til, hvis de skal op og score mod Barcelona i Barcelona? Jamen, der skal det være en omstilling, hvor Barcelona bliver fanget højt op i banen, eller, som Per siger, en dødbold, hvor de er stærkere end Barca, uden tvivl. I åbent spil vil det være svært. Også med de forsvarsproblemer, der engang vil være i Barcelona, når det ikke lige kører? Ja, men for at udnytte dem, er man nødt til at komme højere op på banen. Og det tror jeg, at Atletico kan få problemer med, i og med, at Barcelona formentlig vil stresse højt op. Også for at undgå de her ting.
Så ja, vi kan godt se tegningen til, hvad de skal gøre, men jeg tror, at deres chancer ligger i at fange dem i en omstilling eller en dødbold. Så I to, I er ret til sikker på, at Barcelona vinder den første kamp. Men hvis man kigger samlet over de to kampe, er det også Barcelona, der avancerer til semifinalen? Ja. Men det vil være snusfornuftigt at sige ja, men jeg har sådan en eller anden tro på, at de hiver et 2-1 nederlag, Atletico, og dermed har en god chance for en 1-0 på hjemmebane. Og det kan godt være, at jeg håber det, men jeg tror faktisk, at det kan lade sig gøre. Hvad siger du, Per? Er du også lidt mere skeptisk i forhold til, at Barcelona kan komme videre samlet? Havde du spurgt mig for 14 dage siden, så havde jeg nok sagt ja. Men nu, og det er ikke kun fordi, at de vinder 4-3 i Clasico. Men det er fordi, de har prøvet det før. Og over to kampe, og det der med Atletico, hvad for nogle heste vil de spille på? Jeg ved, at Morten Brun stod i det her studie for nogle uger siden, og så sagde han, at han troede godt, de kunne vinde Champions League, men at de ikke kunne vinde ligaen. Jeg hælder efterhånden til det modsatte, fordi de ligger så tæt i ligaen nu, at Atletico øjner et spansk mesterskab, og jeg tror faktisk, at de har større chancer for at få det end en Champions League til. Jeg tror, de ryger ud. Får det ud, men altså fedus til Barcelona i hvert fald i den første kamp i kvartfinalen mellem Barcelona og Atletico Madrid. Husk, der er masser af spilmuligheder inde på Unibet.dk, som altid mange flere spiltips og fiduser på alle Champions League-kampene og meget andet fodbold, som altid på Unibet TV. Du finder det via Unibet.dk.